prøver på at hoppe ind i bilen. Kan I bare komme til mig? Ej. Ej, hvor. Ja, kom så! Ej, yes. Hvad fanden laver de? Stop her, stop her, stop her! Det er dumt, det er dumt. Jeg tager motorcyklen. Hvordan? Helvede, mand. Ej. Jeg kan ikke passe, hvad jeg rammer ham der, mand. Sådan der. Han er ikke død. Han er ikke død.